Ja, det her, det er jo et gipsæg. Det rigtige æg står der. Arne Jacobsen forstår tidligt, at nye kulturelle og samfundsmæssige strømninger er i bevægelse over hele Europa. Ornamenternes tid er forbi. Nu er det rytmen, der betyder noget. Rytmen og proportionerne. Og der kommer Arne Jacobsen med nogle helt nye visioner for, hvordan skal vi bo. Luft, plads, enkelhed, funktionalitet. Den her rytmiske tænkning og fascination af geometriske former bringer han igennem sig, igennem hele livet. Steder, hvor Arne Jacobsen for alvor træder i karakter som en moderne arkitekt, det er, når vi kigger på hans rådhuse. Og rådhuse er jo om noget folkestyrets fælles afsæt, der hvor vi deles om at tage beslutninger lokalt. Jeg ved ikke, hvem der har opfundet det første hus. Og da de skal bruges til at bo i, så kommer det ned til linjerne lidt. Han havde jo svært ved at slippe blyanten og penslerne. Det er altså det, man har brug for i et samfund. Det er at vise, at ting kan være gode, kan være smukke. Og at vi ikke behøver at gå rundt i en grim verden.